Nu skal jeg vise jer, hvordan I kommer godt i gang med at få lavet en konto til vores blog. Gå selvfølgelig ind på nettet her. Jeg er inde på Google og skal logge ind på Google. Allerførst skal man have en Gmail. Det har de fleste af jer fået. Så logger jeg ind her. Her er min e-mail. Den står der allerede. Sådan der. Så logger vi ind. Så det man skal huske, det er jo, at man skal lige sige til læreren, hvad ens Google-mail er, sådan så læreren kan sende invitationer. Når læreren så har gjort det, så logger I ind ved at trykke her på den mail, I har fået. Og så skal I klikke på det link her, det lange link. Der er 2 link i den her mail. Der er et her, og der er et her. Men I skal klikke på det lange link. Det er der. Så står der, at du er blevet inviteret til at sende indlæg til en blog. Det er rigtigt nok. Og der står her, at det hedder 6askottenblogspot.com. Det er vores blog. Nogle gange, så skal man lige logge ind en gang til. Det skal man, så klikker vi på den der. Og så logger jeg ind en gang til, for lige at tjekke, at det er mig. Log ind. Og så står der her, accepter invitationen. Den klikker vi på. Så er jeg faktisk blevet medlem af bloggen og har mulighed for at skrive på den. Jeg kan så trykke hernede og sige fortsæt til blogger. Blogger er jo det sted, hvor vi skriver vores blogindlæg. Så kan vi se her. Her er vores blog. 6A Skotten. Hvis jeg trykker på den her, så kan jeg skrive et indlæg. Det kan I se en anden video om. Denne her, der kan man se andre indlæg, og man kan indstille nogle ting for sig selv. Og man kan også vise bloggen. Den kan vi se her. Så det er bare at komme i gang.